back. John, turn. Yes. Whoopa. Block man, control. Pause. God runde, Elias. Elias, jeg har også bare. Der var tre før. Tak, man. Du er sådan lige fint glad. First time. Six games. Yes. That means there is a winner, but every time we rotate. Okay? That means the winner doesn't stay. We make six games, everything. Yes? Swedish connection! Out! Ja, ja, han så pænt. Har du set billeder, eller hvad? Nej, men jeg har ikke set, at han har set de andre. Ja, det er. Det er jo fedt, at de vil komme op og fejre en 18-års fødselsdag her i dag. Men det er jo dig, det handler om. Så det er jo en stor dag. Det er en kæmpe dag, det her. Specielt for os. Jeg håber også, det er for dig, for jer og som familie. Men det er på grund af dig, og det er helt dig selv, der har gjort, at du sidder her i dag. Kontrakterne, dem har I kigget på. Ja. Danny har set alt det, som det skal være, alt det, som det er aftalt. Jeg har også gået igennem det med Valdemar, ja. Så alt det, som det skal. Ja, tillykke. Skal jeg have den op? Den op. Ja, hold den op. Sportsting, tror jeg. Hold kæft, mand. Det er sgu stort, det her, det er nødt til at sige. Jeg er sindssygt bæret over at skrive under på den her aftale. Det har været en mega god udvikling. Hvad er fokuspunkterne i øjeblikket? Altså, det er klart, at jeg har jo stadig nogle mangler på nogle forskellige punkter, og det er stadig noget, jeg arbejder med. Så der er helt klart, men det er jo, altså jeg håber på at komme ind og starte og så videre, så det er jo klart, der er noget, også en måde, på en måde tilliden, der skal bygges op omkring, at man kan stå i defensiven, uden at bare blive løbet over hele tiden. Okay. Ja, så skal vi ind og hente bilen der, og så skal vi ud og spise i aften. Lækker. En pris. Nå, lækker. Ja, det er sgu da fornemt. Ja, det er så lækkert. Og så træning i morgen. Så træning i morgen, det er bare hver dag. Kamp fredag. Ja. Lækker. Det er en fornøjelse. Lad os. Everyone is struggling, so make it hard to believe. Are you trying, don't you ever fall, just keep your head up high. Tell me if you want to walk on that floor. Hvad nummer har du nu? Siger det her. Hold bare det her. Ja, ja. Rest coaching of the system, you have to fall. That's not good. Sit! Dem her, de skulle ud. Det er Alfa Zeros. Ideas and tactics? No, I want to see Atinko starts the game well, aggressive from the minute one.
to arrive earlier, yeah. to with more offensive mindset. We have to focus with a rough, with more players in the box. Venstre næste gang. Ja. Nej!
det var ligan, det var tre lag. Är det stor nivåskillnad alltså? Ja, de tre lagen. Jo, fartfagnaren. Oh, just put this band on, just put it around. No, just around the shoes. Yeah. Start with 80. It's better to leave something for a little bit just. So when are you ever going to give us the 100%? Yeah, I'm never going to give you that. Never improve, so like. But every time you push me really hard, I can give you 2% more. That's the best thing. We took for granted.